Sony w 8 c er en af Sonys hegnmodeller, og den gør det super nemt at bruge din telefon sammen med TV'et, samtidig med at du får fantastisk billede, 3D og ekstra god lyd, takket være basreflekshøjtalere i TV'et. Nu er det blevet virkelig nemt at dele indhold fra din mobil med TV'et. Hvis du fx viser billedet frem for familien, så skal du ikke længere råde med opsætning og tilslutning. Det eneste, der skal til, er, at du har en Xperia-telefon med NFC og skærmspejlingfunktion. Tilslutning er så simpelt som at lægge fjernbetjeningen oven på mobiltelefonen. Hvis du har en anden telefon med Wi-Fi og Miracast, kan denne også bruges med TV'et. Du skal blot tilslutte de to enheder manuelt. Når du er færdig med at dele, er det bare at holde telefonen op imod fjernbetjeningen igen, og så afsluttes fremvisningen automatisk. De fleste har nok set sådan et par briller her i biografen. Men nu kommer 3D-filmen hjem i stuen. Sonys 8-serie TV har passiv 3D, hvilket betyder, at du med et par simple 3D-briller kan få en fed biografoplevelse. Hvis du hellere vil se din film i god gammeldags 2D, kan du naturligvis slå funktionen til og fra, som du har lyst til. Flaskams TV er ikke lige fremkendt for at god lyd, men Sony går et skridt videre og har indbygget basreflekshøjtalere i deres 8-serie TV. Det betyder, at musikken, filmene og tv-serien er langt højere, klarere og lettere at høre end på mange andre fladskærmstv. tv Højtalerne er monteret bag på tv'et og skyder nedad. De kan ikke ses, men jeg skal love for, at de kan høres.